hedder Mads Jepsen og vil fortælle om permakultur. Så kan jeg lige få en håndsoprækning. Hvor mange ved, hvad permakultur er? Og det er ekstremt på. Det er noget med parmaskilke og sådan noget. Det. Nej. Permakultur, det er... Jeg ved ikke, om det går i gang. Det er billederne, det er også lige meget. Men permakultur, det betyder permanent kultur, ligesom permafrost betyder permanent frost. Sådan en permanent kultur. Og det vi egentlig har gang i lige nu, det er en upermanent kultur. Og det er ikke sådan særlig hensigtsmæssigt. Og når jeg siger kultur, så mener jeg sådan hele heden, den menneskelige kultur. Hvor permakultur, det er det designet til den første bog om permakultur. Og det blev først kaldt perma-agrokultur, permanent agrokultur. Men så fandt de jo ud af, at det er ligesom det, der bærer under det hele. At det er der, vi får mad fra. Det er det, der har reel værdi. Og at det ligesom er det, vi lever af. Altså det er der, vi får mad fra. Og vi bliver nødt til at tage hånd om den her planet. Og så udvikle det her permakulturbegreb. Og det er så nogle slides, hvor der er nogle af ethicsen omkring det. Hvor du har naturen først, fordi ellers så kan vi ikke eksistere. Og så har du menneskerne, som så skal tages hånd om, så de kan pleje naturen. Og vice versa, og det giver et overskud til at passe endnu mere på naturen og os selv. Og så er der så de her forskellige symboler rundt om, ligesom pillet ud der. De beskriver i dybden nogle værktøjer til så at gøre det. Og der er ja, det som meget, det kommer lige lidt senere, hvis der. Men så det er Bill Bolle, som der har udviklet konceptet sammen med David Holmgren. Og de har så udviklet det på baggrund af en, der hedder Masanobu Fukuoka, som er en japaner, som har lavet en bog, der hedder Natural Farming. Og det hvor man helt undgår at grave jorden. Og det, der sker, når man graver jorden, det er, at man smadrer det mikroliv, der er der i, og frigør en masse næringsstoffer og sådan noget. Det skal man faktisk helt lade være. Her har vi et billede af en høne, og det er igen permakultur, der går ind og kigger og observerer på alt. Og for eksempel en høne, den skal have nogle behov, og den har nogle outputs. Og den kan du så udnytte, eller bruge hedder det selvfølgelig, til at lave dit permakultursystem. Nu er jeg kommet ud i mange grene, men permakultur, det er meget vidt fattende, meget stort, fordi det ligesom tager det hele ind, og så vil det lave det hele godt. Og det er det, det handler om, det er at forvente den retning, vi er i nu med CO2-udledning. Og for at du kan lave noget, som reelt er permakultur, så skal du faktisk binde mere CO2, end du udleder. Og det er rigtig, rigtig få steder, at du ser det nu om dagen, at vi rent faktisk binder CO2 i stedet for at udlede det. Der har vi Bill Mollison, og det er så mig. Ej, det er det. Men det er herren bag det, og han er rigtig cool, synes jeg. Han er født og opvokset i Australien, i Tasmanien helt nøjagtigt. Og har spredt det her verden over. Og har lavet nødhjælpsprojekter med permakultur, hvor man går ind og hjælper folk til at fange fisken selv, ikke også? I stedet for at give dem fisk og så sige, nå, vi ses. Og så står de et stykke tid efter og hjælpeløse og ikke kunne noget alligevel. Så han går ind og giver folk værktøjer til at håndtere det miljø, de lever i, altså naturen, og få dem til at give dem mad. Det er en anden gut, Sepp Polster, som har lavet permakultur helt uden at vide det. Og været succesfuldt oppe i bjergene, har lavet bær og masser af mad og fisk og alt muligt. Selvforsynet oppe i Alperne nede i Schweiz. Selvom at der er ret koldt deroppe, så har han faktisk formået det. Permakultur, det er også i Danmark, og det er faktisk dansk tidsskrift, hvor de skriver om, hvad permakultur er og inspirerer folk til det. Det hun holder i hånden, det kan du ikke se, det er en rød reje, og det er et værdipapir i stedet for penge, hvor man ligesom kan gå ind og bruge de ting i permakultur også til at fremme lokalsamfundet. Og ligesom gør folk uafhængige af alle mulige instanser, at man kan ligesom få nogle gode fødevarer der, hvor man er, af folk, som er der i samarbejde med hinanden.
permakultur, det, der kan man godt tillade sig at bruge lidt maskiner og sådan noget til at starte med, for ligesom at få det op at køre. Fordi når det først er op at køre, så skal du ikke rigtig røre så forfærdeligt meget ved det længere. Og det, der så sker med, men når du dyrker ting, og, så binder du CO2, fordi det er jo planter, de tager CO2 ud af luften og binder det ned i jorden. Det er så visse planter, der gør mere end andre. Ej, det er faktisk, nej, det gør de alle sammen. Det er næringsstoffer, der er nogen, der, kun nogen, der gør. Og det er også meget med communities, at arbejde sammen og fællesskab og netværk, eller hvad man skal kalde det. Og det kan være et eksempel på en have, ikke også, hvor man arbejder meget med kanteffekt, i stedet for at du har firkanter og sådan noget, så får du det hele smurt sammen, så du får en stor kant på tingene. Og det er simpelthen, fordi det er der tit sker mest. Der er flest variation i planter, eller du kan have flest variation i planterne. Specielt en skovkant, der du ser, når du er inde i skoven, jamen, så er der bare træerne, og så måske noget bregner i bunden. Men hvis du går ud i kanten af skoven, så vil du se, at der er noget buske, og der er nogle høje træer, der er nogle lave træer. Så der er større diversitet. Det er en anden ting inden for permakultur. Det er diversitet, fordi du får et stærkere system, som er mindre sårbart over for påvirkninger udefra, som vejr, vind og tørke og forurening. Insekter og det lige. Det igen, man bruger meget mønstre til at opnå de her ting, fordi det er lidt nogle uhåndterlige opgaver, så man bruger nogle mønstre, der man kan bygge videre på, sådan hen ad vejen. Så man laver nogle hensigtsmæssige mønstre til stier for eksempel, eller til at lede vand, eller ja, det kan være mange ting. Og det her, det er så igen nogle eksempler, hvor at sådan ligesom, hvad er en pæn have, ikke også? For nogen der er det firkanter, for andre der er det her, ikke også? Og igen, at du arbejder med bunddække for eksempel, at du har aldrig bare jord i permakultur, fordi det simpelthen giver udvaskning. Ja. Håber I blev klogere.